kender du det? Du skal lige dele et link, og så ender du med en fuldstændig ulæselig og absurd lang adresse. Altså, i dag skal vi kigge nærmere på Minilink. Det er en dansk tjeneste, der tager fat om noget så grundlæggende som at dele et link og gøre det simpelt og privat igen. Okay, lad os lige se på, hvad vi skal igennem. Først, hvorfor er links overhovedet et problem, der skal fikses? Bagefter ser vi på, hvordan Minilink løser det, hvad de tilbyder til de mere teknisk anlagte, og så slutter vi af med selve kernen, den her idé om privatliv, der faktisk ændrer det hele. Lad os springe ud i det. Okay, lad os starte med problemet. For der gemmer sig et ret stort rod i de links, vi sender til hinanden hver eneste dag, uden vi måske tænker over det. Altså, vi har jo alle set sådan en monsterlink her før, ikke? De er ikke bare grimme og totalt umulige at huske. Nej, det virkelige problem, det gemmer sig i alt det der snask, der kommer efter spørgsmålstegnet. Det er nemlig sporingskoder, som er designet til at holde øje med præcis, hvor du kommer fra og hvad du klikker på. Og ja, der findes jo masser af tjenester, der kan forkorte de her links, men mange af dem kommer med en skjult pris. De tilbyder dig en slags usynlig byttehandel. Du får et kort link, og til gengæld sporer dine klik. Det samler data ind, og så sælger de den information videre eller viser dig reklamer. Forretningsmodellen er helt simpel. Det er dig og dine data, der er produktet. Men hvad er alternativet så? Jamen det er her Minilinks kommer ind i billedet. Det er en tjeneste, der er bygget på et helt andet fundament. Kernen i Minilink er, hvor utrolig simpelt det er. Du går ind på siden, du klistrer dit lange link ind, og bam! Med det samme får du et kort og rent link tilbage. Du skal ikke logge ind, der er ingen ventetid. Du kan endda med et enkelt klik lave en QR-kode eller se simpel statistik over, hvor mange der har klikket på dit link. Og her er ligesom essensen af det hele samlet. Du får en oplevelse, der er 100% reklamefri og helt uden nogen form for sporing. Du får det her korte, pæne domæne, mnlk.dk. Du får simpel statistik, og du får endda adgang til de mere avancerede værktøjer, helt uden at det koster dig noget. Men, og det her er vigtigt, Minilink er meget mere end bare en simpel hjemmeside. For udviklere og superbrugere er det faktisk et helt værktøjssæt, som de kan bygge direkte ind i deres egne systemer og arbejdsgange. Først og fremmest for dem af jer, der måske tænker, hvad er et API? Altså helt basalt er det bare en måde, hvor forskellige computerprogrammer kan tale sammen. I det her tilfælde betyder det, at du kan få dine egne apps til at oprette korte links helt automatisk via Minilink. Og de har gjort det virkelig nemt at bruge. Der er en super simpel metode, hvor du bare smider dit link ind i en URL for at lave en forkortelse, og så er der en mere avanceret metode, som giver dig fuld kontrol, hvis du for eksempel vil bygge det ind i en større applikation. Her ser vi et helt konkret eksempel i JavaScript direkte fra deres egen dokumentation. Det viser ret godt, hvor utrolig lidt kode der rent faktisk skal til, for at man automatisk kan forkorte et link. Det er både elegant og super effektivt. Noget af det, der gør det her så udviklevenligt, er, at du altid får et klart og forudsigeligt svar tilbage. API'et fortæller dig præcist, hvad der skete. Blev linket oprettet? Blev det opdateret? Eller var der måske en fejl? Det gør det så meget nemmere at arbejde med. Og hey, selvom du ikke er udvikler, kan du stadig få gavn af den her automatisering. De har nemlig også lavet en browserudvidelse. Med den kan du med et enkelt klik få et kort link til den side, du befinder dig på lige nu. Men alle de her funktioner, de er bygget ovenpå en helt central idé. Og det er faktisk den her filosofi, der for alvor forklarer, hvorfor Minilink er så anderledes end næsten alt andet på markedet. Tallet her, det siger faktisk det hele. 0. Ifølge deres egen privatlivspolitik bruger Minilink præcis 0 tredjeparts cookies eller sporingsscript. Intet. Deres tilgang til data er, radikalt simpel. De indsamler kun det allermest nødvendige for, at tjenesten overhovedet kan virke, det vil sige selve linket og sidens titel. Alt andet, det ignorerer de fuldstændig. De er helt grundlæggende ligeglade med, hvem du er og hvor du kommer fra. Og det her, det er ikke bare en funktion eller et marketingstunt. Det er et løfte. Det er selve kernen i de principper, de har bygget hele tjenesten op omkring.